Mit navn er Helle, og jeg er kok i banketkøkkenet på Tivoli Hotel og Kongresscenter. Her i huset er 2 uger aldrig ens. På 1 uge kan jeg være med til at lave barbecue til 350 mennesker i Columbines have, luksus weekend brunch til vores restaurant på 11. etage og en banketmiddag til 1500 personer. En ekstra sjov opgave er at forkæle mine kollegaer med lækker mad til frokost og sikre drivkraften i deres arbejde. Uden for køkkenet har vi fælles arrangementer som fredagsbar, sommerfester, julebingo og julefrokost. Vi har også en personaleforening, der laver forskellige aktiviteter i løbet af året. Et job i banketkøkkenet er for dig, der kan lide variation i hverdagen og god stemning i et stort køkken.